Så nu lige se, om vi kan se. Ja. Vi har med vektorer i 3D, og så vil vi så udløse linjens parameterfremstilling. Og valgt opgave vi valgt, det er så 6b. Bare kort om, hvad er en vektor i 3D egentlig? Altså en vektor er principielt bare en pil med en given længde. Og i 3D, ja, så kan den så bare bevæge sig tredimensionelt, så den kan både bevæge sig op ad y-aksen, x-aksen og z-aksen, som egentlig bare er dybden. Yes, jeg vil lige tegne et koordinatsystem, som bruger til 3D, hvor der både er en x, y og z-akse. Den vil se nogenlunde sådan her ud. Så har vi, og jeg vil prøve at gøre det, så den har dybde også. Så den kan se sådan her ud. Der. Så har vi vores x-akse. Så har vi vores z-akse. Og så har vi vores y-akse. Så vi vores pilene fra, så der ikke er nogen tvivl om whatsoever. Har vi vores nulpunkt her, som så vil være, eller det punkt, man så skriver her, som egentlig vil være nulpunkt, det kan du skrive op som sådan her. 0, 0, 0. Og det er også det kommer til at referere tingene til. Det kommer bare til at omtale som O, ellers forkortes for Origo. Origo, ja. Ja, så hvad hedder det? Jeg vil prøve at finde, skal vi tage noget lys? Nå. Linjens parameterfremstilling ud fra to givne punkter. Så vi har punkt A. Punkt A, som så er givet ved 2, 5, 9. Og så har vi punkt B, som er givet ved, nu skal jeg lige huske, det er givet ved minus 3, 6 og 8. Yes. Hvis vi skal prøve at finde det her, så vil vi kunne sige, at 2, det vil gå ud af x-aksen, det vil cirka være omkring her. 5 op ad y-aksen, så vil vi gå omkring herop til. Og 9 dyb, eller 9 hen ad z-aksen, så vil vi gå her. Så det punkt vil omkring ligge her. Heroppe omkring. Så har vi hen ad b. Og vi kan faktisk også fortsætte den her. Så det faktisk også går i negativ. Sådan der. Så har vi vores b-punkt. Der har vi så minus 3 på x-aksen, det er omkring her. Så har vi 6 op på y-aksen, den er omkring her. Og så har vi så har vi 8, så vil det være omkring herover. Så der har vi så to givne punkter. Og hvis vi så skal lave en parameterfremstilling ud fra de to givne punkter, skal vi bare lave en retningsvektor. Og der bruger vi ligningen. En retningsvektor er lig med origo til b, og origo til punkt b, minus origo til punkt a, og så vektor, sådan der. Ja, og ud fra det så får vi, så vil jeg bare lige skrive den op med tal, så det vil så se ud som, så det vil være minus 3, 6, 8, der, minus her, 2, 5 og 9. Og det vil så give, nu skal jeg lige huske, om det er helt rigtigt at gøre. Det vil så være minus 5, minus 5. Nej, det kan det ikke være. Så det vil være minus 1, 1, og så vil det være minus 1. Sådan her. Det er så vores retningsvektor. Så ergo vi kan sige, at vores retningsvektor er lig med minus 1, 1, minus 1. Og det er relevant, når vi skal opskrive vores parameterfremstilling. Skal jeg lige finde viskeren, som er her. Så vi skal alt undtage parameterfremstilling. Eller
normalvektoren. Parameterfremstillingen er skrevet op, så vi har en linje er lige med x, y og z. Det kommer ikke til nogen overraskelse, men så kan vi skrive det op, så vi tager det ene punkt, så det vil være 2, 5, 9 gange med t, som er en variabel. Og så har vi så normalt, så sætter vi så den her normalvektor ind, som så giver minus 1, 1 og minus 1. Og så har vi faktisk fremstillet en parameterfremstilling for den linje, som faktisk vil gå her. Undskyld, også lidt.